Hej og velkommen til den her video, som udspringer af et spørgsmål på Facebook, hvor der blev spurgt om, hvordan man kunne fjerne en skygge, som vi ser på det her billede, nemt og hurtigt i Photoshop. Og som vi alle sammen ved, så leder alle veje til Rom, når man taler om Photoshop, så der er flere forskellige måder at gøre det her på. En af måderne, man kan gøre det på, uden at skulle ind og fritlægge rundt omkring i kanterne her med pentool, det er ganske simpelt bare at lave hele baggrunden hvid. Så vi skal gå fra det billede, der er her, til det billede, som der er her. Og måden, vi gør det på, det er, at vi låser lige vores lag her. Vi laver et justeringslag med levels. Og grunden til, at vi gør det her, det er, at det er altid vigtigt at arbejde non-destruktivt i Photoshop, altså arbejde med lag, sådan så man aldrig går ned og rører ved originalbilledet. Man skal altid kunne gå tilbage til sit udgangspunkt. Men med levels kan man gå ind og justere i de mørke toner og de lyse toner. Og det vi gerne vil, det er at gå ind og gøre hvid videre. Så i stedet for at den er hvid, når den er 255 i værdi, så bliver den måske 232, før den bliver helt hvid. Og hvis vi holder alt nede samtidig, så kan vi se, hvordan vores billede det skifter her. Alt det, som der bliver hvidt på billedet nu her. Lige nu er der ikke rigtig noget, der brænder ud, men når vi begynder at komme herop omkring de 244, så begynder tingene at ske på billedet. Så begynder der at forsvinde detaljer i baggrunden. Og vi kører omtrent her til de 230. Sådan der. Og nu er baggrunden faktisk helt hvid herover. Hvis vi lige prøver at vælge den hvide pipette og holde alt nede, så kan vi se, at der slet ikke er noget tegning tilbage herover i billedet. Det hele, det alt sammen er brændt ud. Så herover der maler vi med en hvid pensel. Og det jeg gør, det er bare lige at oprette et nyt lag her, ovenover originallaget, og så maler med den hvide pensel. Sådan her. Og hvis vi så går op på vores levelslag igen, og så trykker vi på den hvide pipette her, og holder alt nede, så kan vi se, at hele den her side af billedet faktisk er blevet hvid nu. Hvis vi så lige zoomer ind, så kan vi se, at den lige er blevet en tand for lys i ansigtet på mig her. Så vi gør brug af den maske, som ligger på justeringslaget her. Vælger en mørk pensel, sort, og så maler vi lige her, stille og roligt. Sådan der. Og den kan også godt tåle at få lidt på objektivet. Nu er det jo ikke noget vigtigt billede det her, det er bare lige for at vise den her teknik, hvordan jeg havde gjort det med det billede, som der blev spurgt til. Men vi mangler jo stadig højre siden herude, for der er stadig noget detaljer tilbage i, og nu hvor vi er begyndt at gøre hele baggrunden hvid, så kan vi godt fortsætte. Så det jeg gør, det er at lave et levelslag til, og der trykker jeg faktisk bare på den hvide pipette her, holder alt nede og kigger, hvor den stadigvæk er mørk, og så trykker jeg hernede. Og gør det lige igen, sådan der. Og så holder jeg alt nede igen, og så trækker jeg lige i den sidste her, sådan der. For så er alt rundt omkring mig blevet hvidt. Men på selve objektivet her er der nogle hvide områder, og min bluse er også begyndt at blive lidt hvid, samt ansigtet igen. Så jeg vælger lige igen at tage min pensel her, og så masker jeg lige hurtigt på de områder, som er blevet for hvide her igen. Sådan her. Meget hurtigt. Man kan være mere præcis, men altså, det er ikke noget, man sådan kan se, synes jeg, af erfaring. Jeg gør det meget tit med nogle produktbilleder, hvor man skal lige have fjernet noget baggrund på dem, så er det egentlig en meget simpel måde at gøre det hvidt på, hvis baggrunden bare skal være hvid. Sådan der. Hvis man klikker på alt på en maske, så kan man se, hvor man har malet i forvejen. Så kan vi lige male det hele her. Så der ikke lige er nogle områder, som ser lidt mærkeligt ud. Op i ansigtet og sådan. Men jeg vil lige gå så langt at sige, at det her det ser okay ud nu. Så det er altså, hvad vi har gået fra. Vores udgangspunkt, hvor vi har en baggrund her, endda med teksturer i. De teksturer, de er brændt helt ud nu. Der er ikke flere detaljer tilbage. Og personen, der står herovre, kaster en skygge, er også væk, og lampen er også væk. Og der er stadig fint med detaljer i
håret stadigvæk. Så det ligner faktisk, at man er blevet fritlagt og sat ind på en hvid baggrund. Der er så bare en lille forskel på mit billede og det billede, der blev spurgt til. Og det var, at baggrunden på det billede, der blev spurgt til, var lidt lyserød. Og til det, den måde jeg gjorde det på der, der var det egentlig at vælge min pensel, og så vælge den farve, som var tættest på det område, hvor skyggerne var. Klikke og begynde at male. Og det kan man så selvfølgelig kun gøre, hvis der ikke er nogen tekstur i baggrunden. Det er der desværre på mit billede, så selvom det ser godt ud, så hvis man zoomer helt ind, så vil man godt kunne se overgangen, fordi teksturerne de er forsvundet. Men det her det er en meget simpel måde at gøre det på, og så kan man lige smide et levelslag på bagefter, hvis man lige skal justere lidt i, hvor lys og hvor mørk det her maling, man lige har smidt på billedet, det skal være. Men det var det. Jeg håber, at I kunne bruge det her til noget. Tak for denne gang.